Anders Samuelsen, kan du fortælle, hvad er det for et mandat, I har søgt at få hos Folketingets partier i dag her i Udenrigspolitisk Nævn? Jamen, vi har søgt at få et mandat til, at vi kan bruge vores danske specialoperationsstyrker i grænselandet mellem Syrien og Irak. Og det inkluderer også, at der kan opstå en situation, hvor vi skal ind på syrisk område. De danske styrker, kan de så risikere at komme i direkte kamp? Vi kan godt komme i en situation, hvor de kan blive nødt til at bruge egne våben, ja. Først vil jeg lige sige, at det er jo en glædelig udvikling, fordi det her viser jo, at de styrker, der var på Al-Assad-basen, hvor vi har trænet irakiske styrker, nu har bevæget sig væk fra Al-Assad-basen og er faktisk godt på vej nordpå. Og det er udtryk for, at kampen mod ISIL går rigtig, rigtig godt. Så grundlæggende er det en rigtig god problemstilling, denne her.